Velkommen. Det er i dag den 1. december, og der er sikkert mange spørgsmål, og der er sikkert også mange, der ikke vil blive besvaret. Men her kommer det første afsnit af Jul på efterskolen. Nissen er sur. Så er det jul. Lykke jul. Vær vor gæst. Det er hjerternes fest. Vær velkommen. Store og små. Skal man bare trykke på frækkerten? Tannenbaum, deine Blätter begrüßen nicht nur zur Sommerzeit, denn auch im Winter wenig schreit. O Tannenbaum, o Tannenbaum, wie treu sind deine Blätter. Ja, det er Albert. Ja, goddag. Ja. Hvem er det? Ja. Günther, det er julemanden. Sid stille. Ja, julemand, det er bare Günther. Ja. Er det allerede 1. december? Jubi! Skal du have en væsker? Ja. Ja, bring glæde tilbage. Ja. Det skal vi nok gøre. Hej. Günther, vi har en mission. Hvad er det? Vi skal bringe glæden tilbage på HNI. Er det den efterskole med en tur forstander? Ja. Let's go! Skumle hus derinde. Det kan jeg godt se. Jeg ved, hvem bor derinde. Det må være hende vampyren til viceforstanderen. Det tror jeg også, Günther. Günther, se! Det er den efterskole, julemand snakkede om. Hvad er det for nogle torturinstrumenter, de har hængende der? Det kan jeg godt se. Og hvor er alle snemændene? Julepynten. Hvor er alt det andet henne? Hvor børnene leger. Se, Günther. De sidder inde og strikker. Og spiller skak. Hvad er det for nogle nørder? Tabere. Den har ansvar på denne gale anstalt. Nu har I sikkert ikke fået svar på de spørgsmål, som I havde, men I har sikkert fået mange flere spørgsmål, som vi heller ikke gider besvare. Så lektien til i morgen er, at alle Monrads taberelever finder på 10 spørgsmål, selvfølgelig på ungarsk, da alle vores afsnit nu bliver på ungarsk.